Hvor er det? Det var der spiste. Må jeg se? Ja. Er det hernede? Det kommer ikke ud. Jo. For røven. Ikke mere. Du har spist Jeg vil bare æde det hele krydder. Okay, nu vil jeg vise jer rundt i det her nye hus. Okay. Hvor skal vi starte, skat? Kom. Så tæt ciao. Okay. Det her, det er den grimmes værelse. Ham her, grimme. Det er hans værelse. Og det her, det er svært. Nej, det er hans værelse. Ja, det er helt svært. Nej, det er helt svært. Nej, okay. Jo, Det her, det er stuen. Det her, det er stuen. Det hænger sammen med køkkenet, som vi har her. Det her, det her er gammel. det er sådan lidt... Det her er gammel. Det er gammel. Det ved jeg ikke helt. Det er sådan krydderi og sådan. Og det her, det er vores køkken. Ja, det er vores køkken. Og her er en blomstervand. Hvad? Og her er der softvand. Og det her, det er vores frokost. Og det er ovne lys. Og det er ovne. Og det her, det er trapperne opad. Og det er rundtjek. Og det her, det er toilettet. Og det her er sæben. Og det her, det er majmund. Og det her er trapp. Det her, det er trapperne. Og det her, det er majmund, det her. Det her, det er Shadras værelse. Og det her, det er mit værelse. Og vi har lavet lyset. Nej, det har vi sådan ikke. Det her, det er en lille stue. Det her, det er toilettet. Og det her, det her er gammel. Hvad sker der for din stemme? Og det her og det her er toilet. Og det her er min forældres værelse. Og det her er blok. Og det her, det er deres store garderobe. Og det her, det er rødsæk. Og det her, det er deres udsigt. Og det her, det er rød. Og det her, det er lort, det her. Så kan man åbne. Lad være med at... Vent. Er der mere, vi skal vise? Og så det her stokke. Lad os sige farvel. Farvel.